Nordeuropa er helt unik, hvad angår minekrigsførsel, fordi vi har den her meget lave vanddybde, hvor miner er yderst effektive. Og derfor så har de krigsførende parter i løbet af 1. og 2. verdenskrig også smidt i hele Nordeuropa omkring 180.000 miner. Af de 180.000 ligger cirka de 90.000 inde i Østersøen. Og af dem der har vi talt på omkring meget få procent. Nogle få tusind, resten har man ikke styr på, hvad det er sket med, og det er det, som vi rydder op i. Det er sådan set en win-win. Det er både for os rigtig god og realistisk træning, men også for det civile samfund en meget nyttig opgave, fordi de efterfølgende kan benytte af havbunden. Selve styrken består jo af flagskibet med staben ombord, og vi har så et antal minerydningsfartøjer, som foretager det egentlige arbejde, om man så må sige, under vandet med at uskadeliggøre de ting, som vi måtte finde og få dem løst. Men det, der er helt unikt herovre, det er, at her kan vi træne alle facetter af minerydning, og vi kan gøre det på noget rimelig realistisk. Så det er et dejligt beskyttet miljø, god undervandssikkerhed, gode bundforhold. Det har man ikke sagt, det er ufarligt. Det er det ikke. Men risikoen er meget lille. Det vil altid være en kombination, men udviklingen går helt klart imod mindre ubemandede og autonome systemer. Og som kan overtages på stort set alle fartøjer og styres på lang afstand, som vi kan bringe frem, hvor det er nødvendigt. Eventuelt med fly, så vi hurtigt kan nå frem. Så alle systemer har sine styrker og sine svagheder, og det er helt naturligt, at nogle har nogle fortrin i nogle områder, og andre nogle fortrin i andre områder. I Østersøen er det danske modulæresystem helt unikt. Det er skabt til at arbejde i de farvande her, hvor der er lag og gode bundforhold. Så vi er rigtig gode til at afsøge et stort område meget hurtigt, og derfor så har vi jo selvfølgelig et fortrin i øjeblikket. Det, der er det unikke ved det, det er jo egentlig de personlige relationer, der opstår under sådan en operation. Man lærer hinanden at kende, man finder ud af, hvordan man skal samarbejde, sådan så at det til gavn for styrken samlet bliver den bedste løsning. Måske ikke for den enkelte, men samlet, og de der relationer, man skaber, det er den lim, der holder den her styrke sammen, og grunden til, at vi kan arbejde, som vi kan. Fordi vi er jo forskellige, men vi er også ens og har det samme mål.